gjorde lige. Ja, det er jeg. Og vi snakker meget. Vi snakker meget. Alle fagudtryk, som de ikke forstod. Ja, og det var meningen. Jamen, så ville jeg jo bare forvirre dem. Det ville jeg jo ikke. Det ville jo bare kønne. Åh nej, er det mere ulækker mad? Ja, mælk. Nu skal vi drikke mælk. Eller så skal vi drikke mælk. Skal I ikke også sige klap for os? Det har jeg! Hvor er I klap så, der var efter? Okay, vi har så tænkt os at åbne de her mælk og hælde det ud over os selv. Så klart sådan, fordi at det skal være lidt hyggeligt. Så vi siger... Nej!